Katja. Lukas. Ole. Når man nu er i skoven, er der altid sjove ting at lave. For eksempel at løbe ned ad bakken, men hvis man ikke passer på, kan det gå galt. Nu vil jeg løbe stille og roligt ned ad bakken, som min lærer har sagt, jeg skal. Ja, må jeg komme med, hvis vi gør det forsigtigt? Jo, det må du da gerne. Nu vil jeg løbe ned ad bakken i meget højt tempo. Au! Men må det ikke løbe hurtigt ned ad bakken, det havde læreren sagt. Jeg skulle have hørt efter, hvad læreren havde sagt. Kom med, vi og læreren kan hjælpe dig. Det er altid vigtigt at hjælpe dine klassekammerater. Yay! Nu skal børnene hygge sig med skumfiduser og bål. Fra nu af vil jeg altid gøre, hvad min lærer siger. For det